Hej alle sammen, og velkommen til Gudhejls køkken. I dag så laver jeg lige en lille video. Der var en, der havde spurgt på en af mine andre videoer om, hvordan jeg gjorde, når jeg skulle lave vakuum på min glas. Og det her, det gælder jo selvfølgelig kun for de tørrede ting, fordi når man pressure canner, så er det jo ting, der kommer i pressure canneren, og der laver den jo trykket helt af sig selv. Det her, det gælder for tørrede ting. Jeg har nogle forskellige muligheder herhjemme, og det er sådan set dem, som jeg så vil prøve at vise og snakke om. Jeg har de her, de hedder oxygen absorbers, og de fås i forskellige størrelser. Og der skal man gå ind og læse lidt på, hvor store skal man bruge dem, alt efter hvilket glasstørrelse man bruger, og eller hvilken mylar bags, altså sådan nogle poser, man bruger. Jeg bruger mest glas, men jeg kan også finde på at lave mylar bags, altså lave noget at putte i mylar bags, for de fylder ingenting, og det er perfekt til camping og den slags, hvor man ikke vil have en masse glas med, for de vejer jo en del. Og de mylar bags, de vejer jo ingenting. Så derfor så bruger jeg både dem, men også de her glas her. Og som sagt, dem her, de suger luften ud, og så skulle det gerne danne et vakuum. Ved mylar bagsen er det ikke altid, at det sådan bliver helt, sådan, hvad skal man sige, suget flad. Men det er ikke ens betydning med, at det ikke har suget luften ud af posen alligevel. Det er lidt en videnskab, og det ved jeg ikke så meget om, så det tænker jeg, det skal I nørde lidt mere i, hvis det er, I vil vide mere om baggrunden omkring det. Men i hvert fald dem her, de fungerer fint til det, som jeg bruger. Jeg har dog ikke lige prøvet at bruge dem i et glas her, og få dem til at danne vakuum i et glas, så det er et forsøg, I kommer med i. Ja, så det er spændende at se, om det kan lade sig gøre. Jeg har faktisk set en video, hvor der var en, der gjorde det. Men lad os se, hvad der sker. Det var dem. Så har jeg sådan en lille pumpe her. Og den suger bare hernede fra det her luft, og der er sådan ligesom en gummiring rundt her. Og det man gør, det er, at man bruger et af de her låg her fra et sæt, man køber. Der er et stort og et lille låg, og der sætter man det ud over. Jeg kan lige prøve at vise det. Jeg håber, I kan se noget af mit køkken. Det er altså ikke helt perfekt til det der filmeri der, fordi kameraet, det står så dumt, synes jeg. Nå, men jeg håber, I kan følge med. Jeg har det ene låg på, og I kan høre, det klikker. Og så sætter jeg den her ud over. Sætter den godt ned over, og selvfølgelig sørger for, at den slutter sådan godt til omkring den. Og så tager man den her på og tænder. Nu vil jeg ikke gøre det, fordi at hvis jeg skal til at åbne låget igen, så risikerer jeg at lave en skade på det, så det ikke kan bruges igen. Men jeg kan lige vise, når jeg har fået noget i, så kan jeg prøve at vise, at jeg gør det. Og selvfølgelig, hvis det er et større glas, som det her det er, så bruger jeg bare den større del her. Der er også en anden mulighed, som jeg har, og det er håndpumpen. Det er den her. Og den fungerer faktisk ligesom den der. Det er bare per håndkraft. Og der sætter man den ned her. Og holder godt ved. Og så trækker man simpelthen op og ned og op og ned. Lige så stille og roligt og bliver ved. Indtil man sådan kan fornemme, at der bliver rigtig meget modstand. Og så prøver man at lirke den her af lige så stille. Og nu falder låget selvfølgelig af, fordi jeg ikke har gjort det endnu. Men hvis låget ikke falder af, så skal man lave den test, hvor at man tager fat i kanten af låget og løfter det op. Og hvis man kan løfte det, uden at det ryger af, så har den dannet vakuum nok. Når jeg vakuumpakker mine tørre ting i glas, så plejer jeg at putte en fugtabsorber i. Men jeg kan lige se nu, at den har jeg ikke fået fundet frem, så jeg vil lige pause jer, og så vil jeg finde den frem. Og så kan vi lige snakke videre igen. Og fugtabsorberne, de ser sådan her ud. Jeg har kommet til at bestille dem, der hedder 2 grams. Jeg har også en anden pose, der mener jeg, de hedder 5 grams. Det er sådan, det vil jeg nok gå med. Det her, det var lidt
en fejlbestilling, men jeg gør bare det, at jeg putter 2 små breve i et glas. Så tænker jeg, at jeg er rigtig godt dækket ind. Dem her, når man har brugt dem, så resten skal man putte ind i posen her, og sørge for, at der ikke er luft i, altså simpelthen trykke posen flad, og så lukke den godt til med lynlåsen, fordi de suger jo fugt fra luften, så det skal jo helst være tæt, så de ikke ligger og bruger sig selv nede i posen, kan man sige. Så, men det er i hvert fald dem her, og man skal sikre sig, at de er det, der hedder food grade. Det står også øverst her på min pose. Så det er i hvert fald vigtigt, at der står de food grade. Jeg har puttet 2 breve i den her, og det er hvidløg, jeg har tørret. Den er godt nok ikke, jeg ved ikke om I kan se det, men den er ikke fyldt helt op. Det er egentlig det, der er det optimale. Men jeg vil inden for nærmeste fremtid, så vil jeg dehydrate flere hvidløg. Og så vil jeg bare åbne den her, når der ikke går ret lang tid, inden jeg gør det. Så åbner jeg den igen, jeg bryder vakuumet, og så fylder jeg op. Altså der skal selvfølgelig være lidt plads, fordi det må ikke være sådan, det støder på låget, fordi så kan det ikke rigtig danne vakuum, men der må godt komme en god slat mere i det her. Men i hvert fald så vil jeg prøve at vise jer, hvordan man lukker den her, og så vil jeg jo bare på et tidspunkt fylde efter igen. Så jeg tager det lille låg og holder lige ved det, mens jeg får den her proppet ned. Og så tager jeg tager den elektriske suger den her gang, fordi jeg er lidt doven. Ellers så skulle det faktisk være, at jeg skulle prøve den anden, fordi at man kan sige, at de store glas, der skal jeg bare arbejde endnu mere. Jeg prøver at tage den her, så ser vi. Nu kan I høre, nu begynder den at klikke frem og tilbage. Det skal man ikke lige helt tage som et... bærende, at det er fordi, den har dannet vakuum. Fordi når man kan høre, den gør det her, så det er jo fordi, den åbner og lukker, kan man sige. Så jeg bliver lige ved lidt endnu. Og så kan jeg mærke, at nu begynder den at blive ret svær at trække op. Så lige om lidt, så prøver jeg lige at se, om den ikke har dannet vakuum. Det prøver jeg nu. Jeg ved ikke, om I kan se det, men i hvert fald så den der klik-ting op foran, den er nede. Den kan ikke sige klik mere. Og jeg kan holde glasset. Så det her, det er forseglet. Så mangler jeg egentlig bare at sætte en, label på den. Og så få den sat til side. Så er den klar. De tørre ting, dem har jeg låg på. Der er diskussioner frem og tilbage omkring det med det låg der, men det gør jeg i hvert fald. Så hvis nogen mener noget andet, så lad mig vide, hvad de synes er smartest. Hvis det er pressure-kannede ting, så har jeg ikke låg på. Men jeg vender tilbage, når jeg lige får fyldt noget i næste glas, og så prøver vi den elektriske pumpe. Og de her, det er hjemmedyrkede jalapenos. Jeg var enormt skuffet over dem i år. De blev store, de blev flotte, og de blev røde, men overhovedet ingen stærk noget som helst smag i dem. Jeg fik at vide af nogen, der dyrker jalapenos, at man skal stresse dem lidt ved at lade dem sådan tørre lidt ud i jorden en gang imellem, og det gjorde jeg også. Så jeg forstår ikke lige, hvad der er gået galt, men i hvert fald så er de søde, så dem kan man sagtens rehydrere og bruge i gudret og supper og pizza og sådan nogle ting, fordi de er ikke stærke, alle kan spise dem, de smager lidt ligesom grøn og rød peber. Så en ting er helt sikkert, de bliver ikke smidt ud, men jeg var lidt skuffet, for jeg kan godt lide stærk mad. Men her har låget til den, og jeg klapper altid sådan lige på det, for at være sikker på, at det er ordentligt faldet ned. Og så er der selvfølgelig kommet 2 fugtsuger i her. Og så putter jeg låg på. Og jeg skal have den lille til at sætte henover. Og den sidder godt nu. Og så prøver jeg med den elektriske pumpe. Den skal bare sådan sidde hen over hullet. Og så holder man den fast ned på og tænder.
Og man kan næsten høre på lyden, at nu er den ved at have suget al luften ud derfra. Men jeg giver den altid lige lidt ekstra for at være sikker. Der er jo ikke nogen grund til at skal gøre tingene dobbelt, hvis nu låget alligevel ikke sidder ordentligt fast. Men I kunne høre, det sagde swoop. Og vi kan se prikken, eller knappen allerede, den er nede. Og man kan ikke klikke på den. Og du kan holde det op i hånden. Så det har også dannet vakuum. Så der er kun tilbage lige at sætte ringen på her, og så skal det mærkes, og så er det klar til hylden. Så vil jeg finde noget, som jeg tænker, at jeg kan fylde i et glas, hvor vi prøver med, med de der luftsugere. Så jeg vender lige tilbage, når jeg har fundet ud af, hvad jeg lige putter i det glas her. Og det blev det lille glas, jeg tog i brug, og der er kommet jalapenos i igen, og det er faktisk 2 forskellige sådan størrelser, jeg har lavet. Men jeg tænker, det kan jeg sagtens finde ud af, når jeg tager hul på den. Jeg synes, det var lidt vigtigt at få den okay fyldt, så derfor så gik jeg med, at det var jalapenos, der skulle i. I det her glas, der er mine oxygenabsorbers, og det er de af en årsag. I kan mærke, den er vakuum. Og grunden til, den er det er jo fordi, at hvis vi bare lader den være i et glas, som den kan suge luft ind igennem, så vil der jo ske det, at at de er brugt alle sammen, og så virker de jo ikke mere. Så derfor er det vigtigt, at man tager dem op, man skal bruge, putter dem hurtigt ned, putter hurtigt ned i her, lukker låget, og så får man lukket der hurtigt. Så det er ikke noget, man sådan skal stå og fummel med for længe. Nu er jeg jo lidt fummelfingret. Så det kan jo godt være, at det lige tager lidt tid, men jeg regner med, at I forstår min pointe. Så det vil jeg prøve at gå i gang med. Som sagt, så har jeg ikke prøvet det før, så det er spændende. Men den her, jeg husker faktisk ikke, om den lukkede af sig selv, men det vil jeg næsten tro, den gjorde. Eller om jeg havde fugtsugeren til det, eller den her luftpump til det. Det kan jeg ikke huske, men det ser vi jo, fordi nu skal jeg i hvert fald lige åbne låget her, og have nogen ud. Og så ser vi, hvad der sker. Jeg tænker måske, at jeg putter 2 i. Skal jeg lige se, om der står noget med størrelse her på. Der står, at de er 100 cc, og jeg mener faktisk, at man siger, at til et pintglas, der er det 300, man putter i. Og det her, det er jo et halvt pintglas, så jeg tænker, at jeg prøver at gå med 2, og så ser vi, hvad der sker. Så jeg tænker lige, at jeg finder en mønt. Jeg pauser lige, og så finder jeg en mønt. Så fandt jeg en mønt, så skulle det være nemmere at åbne også, uden at få den alt for ødelagt i låget. Men I kan høre, den har virkelig dannet vakuum, den her. Så er det lige der. Og så skynder jeg mig lige at tage 2 her. Og låg her. Og her, der tænker jeg, at jeg gør sådan her, fordi jeg vil helst have, at de ikke går til spilde alle sammen. Så ser vi, om den lige er lukket sig. Det har den ikke. Hvad er det for noget her? Nå, beklager, jeg lige fumler lidt. Men det hører jo også med til det virkelige liv. Sorry. Skal jeg lige have den der gummiring ordentligt på igen. Sådan, så prøver vi igen. Så dannede den her vakuum i hvert fald.
Den anden kan jeg jo ikke rigtig gøre noget ved, fordi jeg er jo nødt til at vente og se, om den danner vakuum. Eller hvad den gør. Lige nu kan jeg i hvert fald se, at det gør den ikke. Og jeg tænker, at hvis den ikke gør inden for noget tid, så prøver jeg at se, om det hjælper at putte en mere i. Men jeg vil lige vende tilbage, når der er gået noget tid, så kan I lige få at se, om det lykkedes eller ikke lykkedes. Til håndpumpen, der fulgte der den her med også. Det er den, man bruger til at åbne med. Den kan du også bruge, når du har pressure canner til at åbne med glasene med. Og en god idé er altid at lægge en mønt. Nu kan I se, jeg har fået lavet et mærke i låget her. Der. Men som regel, så genbruger jeg ikke min låg. Jeg kan godt finde på det, når det er til tørre ting, hvis det er, at jeg synes, at den danner vakuum godt nok, så kan jeg godt finde på det, men aldrig til pressure cannede ting, hvis de har en skade af den ene eller den anden slags. Men der fulgte denne her med til håndpumpen, og som sagt, de 2 størrelser låg, jeg var lige ude af billedet. Håndpumpen, og så følger der faktisk også, jeg tror, både et lille og et stort låg med her. Og så følger der den her med, den her slange. Fordi nogen har jo, en sådan anden maskine, og nogen har sådan nogle specielle, glas, eller hvad man skal sige, krukker, nej, det hedder de ikke, bøtter, hvor man også kan vakuumpakke i. Jeg har set en video, hvor der er en dame, der putter et glas i, sådan et glas her, i en af de bøtter der, som man kan vakuumpakke ting i også. Og så sætter hun simpelthen slangen her på, ned i hullet til den der bøtte der, og selvfølgelig glasset der, det er nede i, og så sætter hun slangen her til den store vakuummaskine. Den har jeg ikke. Og så tænder hun, og så danner det simpelthen så meget vakuum nede i den bøtte der, som er beregnet til det, at den får lukket det her glas. Den får simpelthen dannet vakuum i det glas, som hun har puttet ned i. Men det er ikke noget, jeg har prøvet, så der må I igen prøve at søge lidt rundt på nettet og se, om I kan finde noget. Det meste er jo på engelsk, men jeg tænker, at når I ser, at de gør det, så fanger I jo nok, hvad meningen er med det. Men jeg vil vende tilbage her om noget tid og se, om det lykkes mig at få vakuum i det her glas her, ved hjælp af de her luftsuger. Så hæng på, så vender jeg tilbage. Og begge de pumper, jeg har vist jer, dem har jeg købt på Amazon. De kan købes mange steder, men Amazon, det er i hvert fald der, jeg har fundet mine. Jeg har haft jeg har haft en før af dem her, og den virkede lige pludselig ikke. Og det er typisk mig, jeg giver mig altid til at læse papirerne, når det er sådan, at tingene de er stykker. Men jeg vil da lige redde jer fra at gøre det samme som mig. Jeg har brugt opladeren til min mobil eller min iPad. Og man må ikke bruge den her store klump. Man skal bruge den lille af dem. Sådan en lille, meget mindre end den her. Men man kan i hvert fald læse det på kassen, hvad for en man skal bruge. Den her, den er for kraftig, så brænder den af. Så det er i hvert fald en ting, der er vigtig at huske. Så man kan jo vælge at købe den store maskine. Det har jeg ikke gjort endnu, men det kan være, at det kommer på et tidspunkt. Så indtil videre er jeg i hvert fald meget tilfreds med de muligheder, jeg har. Og jeg tænker helt klart, at uanset hvad, så håndpumpen, den er jeg rigtig glad for, fordi at hvis vi kommer ud for, at vi ikke kan få strøm, og den løber tør, jeg ikke kan få den ladet op og sådan nogle ting, så kan man altid vakuum-seal sine glas per håndkraft. Så den er jeg i hvert fald rigtig glad for. Og den her, den sparer mine arme for en del arbejde, så den er jeg også glad for. Man skal blot huske, at man skal ikke lade den op med for kraftigt et stik, så det her, det er no-go. Men jeg vender tilbage om nogle timer, og så ser vi lige, hvordan og hvorledes det ser ud med det glas, jeg har prøvet at putte de der luftsuger i. Så må vi se, om det fungerer. Men mine klodsede fingre, de har fået trykket på slow motion knappen, så noget af det, jeg havde filmet, det blev til troldesnak igen, eller
hvad skal man sige, det lød som om jeg var hjemsøgt, og så går det fuldstændig i slow motion. Så det tænker jeg ikke, at I gad at kigge på, så det har jeg faktisk slettet. Men jeg laver lige den her lille stum film her til sidst, for ligesom lige at fortælle, hvad det var, jeg fik sagt, som I så ikke hører, fordi jeg havde fået trykket forkert. Denne her er ikke helt fyldt op. Jeg havde ikke mere tilbage, men jeg har stadig puttet de der fugtsuger i, og jeg har vakuumpakket den. Og det jeg gør, det er, at jeg sætter den forrest på hylden op i mit forråd, eller så lader jeg den stå hernede i køkkenet, så jeg får den brugt som den første. Fordi jeg kommer ikke til at skal dehydrate kål i noget tid nu, så jeg tænker, at jeg sørger bare for, at den bliver brugt rimelig hurtigt. Den her, jeg er lidt ked af, jeg kan jo ikke tage låget af nu, fordi den er vakuumpakket, eller det kan jeg egentlig godt, men det gider jeg faktisk ikke. Men den er helt op til, det der er vigtigt, det er bare, at I kigger efter, at der ikke ligger noget ud over glaskanten, fordi hvis der er noget støv eller noget på glaskanten, så vil den ikke lave vakuum, eller hvis I er heldige, den laver vakuum, så slipper den igen efter noget tid. Hvis man skal, vakuumpakke pulver, eksempelvis mælkepulver, eller æggepulver, eller chilipulver, eller andet, så er det en god idé at stoppe lidt før, bare lige sådan lidt før kanten, og så klippe et stykke papir til, eller folde et stykke papir, altså køkkenrulle eller et eller andet, og lægge ned, så det passer ned i. Netop fordi, at når man sætter sugeren på, så vil der ske det, at den kan suge noget af pulveret op. Og det kommer jo op og på kanterne og muligvis ind i sugeren og sådan nogle ting. Og det vil man jo gerne undgå. Og igen, hvis der kommer pulver på kanten, så laver den et dårligt sil, hvis den overhovedet vil forsegle. Så det skal man lige tænke på, hvis man vil vakuumpakke noget pulver, man har lavet af den ene eller den anden slags. Men som lovet, så vender jeg tilbage om noget tid, når jeg har set om det der glas med de der oxygenabsorber, om de virker. Så vi ses der. Nå, men nu har jeg faktisk ventet så lang tid som til dagen efter. Og den har ikke dannet vakuum herinde. I kan høre, den klikker. Jeg prøvede at tage låget af, og der sagde den faktisk sådan en lille smule swoop. Så jeg tænker, at den jo har taget noget af luften derindefra. Men det jeg tror, jeg gør, det er, at jeg sætter den her maskine på, og så suger jeg luften ud. Jeg endte med at putte 3 i, så det var de der 300 cc, står der på dem. Og det skulle altså være rigeligt til at kunne. Om mine de har fået suget lidt luft i forvejen, så de ikke er helt så kraftige mere, eller hvad det er, der er årsagen til det. Det ved jeg faktisk ikke. Altså nu har jeg set nogle andre videoer, hvor de også forklarer det der med, at hvis man bruger mylar bags, de der poser, så nogle gange så ser det ud som om den har suget al luft ud af posen, og det er, altså posen den krymler helt tæt sammen om indholdet inde i posen, og andre gange så krymler den ikke sammen, men det er ikke ens betydende med, at den ikke tager luften derindefra. Så jeg tænker lidt, at det måske er det, der er sket med mit glas her, at den har taget det luft, men af en eller anden årsag, så danner den ikke helt vakuum. Jeg kunne måske godt finde på at bestille nogen hjem, der var større, og så prøve at tjekke efter, om det så kan lade sig gøre med den, fordi at, nu har jeg set nogle forskellige videoer, og de har kunnet få det til at lade sig gøre med den her slags glas, så jeg tænker, at det må jo kunne lade sig gøre. Så jeg har i hvert fald tænkt mig at prøve at fortsætte med nogle nye, som jeg så får hjem. Så, og så kan jeg jo komme med en update til det tidspunkt. Men jeg vil i hvert fald bare lige give den her en tur med vakuummaskinen, og så få den sat labelet, og så sætte den på hylden. Men tak fordi I fulgte med. Hvis du ikke abonnerer på min kanal, så kan du overveje, om du skal gøre det.
Det er gratis, og hvis du trykker på den lille klokke, så får du besked, når jeg lægger noget nyt op. Men tak fordi du følger med. Hej!